Der er kommet en ny stor opdatering til vores 5D broderiprogram. Opdateringen vil gælde i både 5D Embroidery, 5D Embroidery Extra og de to store pakker Suite og Professionel. Nogle af opdateringens elementer vil ikke virke i 5D Embroidery og i 5D Embroidery Extra, mens alle opdateringens dele vil gemme i de to store pakker Suite og Professionel. Når I har åbnet jeres program 5D Embroidery eller 5D Embroidery Extra, vil der muligvis komme et skærmbillede frem, der fortæller jer, at I har en ny opdatering, der ligger og venter på jer. Den kan I roligt sige OK eller næste til. Hvis ikke I har fået denne her meddelelse på skærmen, kan I gå ned i jeres værktøjslinje og ned i værktøjskassen. Klik på den, og så klikke på Smart Update. Mit skærmbillede ser en lille smule anderledes ud end jeres. Det er, fordi jeg er registreret som en forhandler. I stedet for dealership vil der herude på jeres skærm stå e-mailadresse. E-mail address. I skal bare indtaste den e-mailadresse, I i sin tid brugte, da I registrerede jeres 5D-program. Nedenunder skal I indtaste jeres password. Det er vigtigt, at I husker at bruge store og små bogstaver korrekt. Har I glemt jeres password, har I mulighed for at klikke hernede på I have forgotten my password, og så vil I få tilsendt et nyt password på jeres e-mailadresse. I klikker næste. Og igen vil min skærm en lille smule anderledes ud end jeres, fordi jeg har nemlig opdateret min computer allerede. Så derfor så står der, at jeg ikke længere har nogen updates, der ligger og venter på mig. Ved jeres, der så vil der komme til at stå, at I har en opdatering, der hedder 9,3 klar, og den klikker I bare næste på. Til de næste skærmbilleder skal I også bare klikke næste, OK og næste. Hvis I har sikkerhedssystem på jeres computer, kan I risikere, at der kommer en meddelelse op og spørger jer, om I er helt sikre på, at I vil lade det her nye software indtrænge i jeres computer, og det kan I roligt sige ja til. Der er ikke nogen fare ved at downloade og installere de nye opdateringer til 5D. Når I har downloadet hele opdateringen, vil maskinen installere opdateringen for jer, og det trykker I også bare næste til. På et tidspunkt skal I acceptere betingelserne for at installere, og det siger I bare I agree, og trykker næste, indtil installationen er færdig.